Jeg hedder Anna Bogdanova, og jeg har arbejdet som træner i 6 år, og jeg har fokuseret på at hjælpe kvinder med at træne tidseffektivt. Så mit speciale er i virkeligheden styrketræning kettlebells, fordi det er noget af det mest effektive. Man kan få 5 gange dobbelt. Man kan femdoble sin efterforbrænding, hvis man træner med kettlebells på en smart måde, i forhold til hvis man træner, lad os sige, cirkeltræning eller bodypump, stram op timer, som man egentlig vil synes var ret anstrengende. Så man kan få mere ud af sin træning på den måde, og det, der kendetegner, eller der er fælles træk hos alle mine klienter, det er, at deres baller kommer i gennemsnit 5 cm højere op, uanset om de følger kostplanen eller om de ikke gør. Så bare de følger træningsdelen, som egentlig er meget tidseffektiv, det er for eksempel en time om ugen samlet set, så får de altså rundere baller. Det er helt vildt smart at træne korte workouts i løbet af dagen, for eksempel 10 minutter, fordi at man kan træne relativt hårdt, man får det gjort. Man kan bruge træningen i stykker, sådan så at ens appetitregulering ikke bliver forstyrret, fordi at nogle gange, når man har været, lad os sige, man har været stadig i en 40 minutter eller en time, så kan det godt være, at der er ret mange, der kender den der følelse af, at man rent faktisk kommer hjem, og så spiser man hele sit køleskab. Og det er simpelthen fordi, at lange træningspas, det går ind og forstyrrer vores appetitregulering. Hvis man skal træne i lang tid, skal man være virkelig, virkelig smart i forhold til, hvad man gør det. Men det er lettere at sige, okay, jeg bryder det ned, og jeg gør det 2 gange 10 minutter i løbet af dagen. Og så kan man putte det ind i sin hverdag, hvor der lige er tid, eller 4 gange 5 minutter. Det er meget mere effektivt, så holder man også et stofskifte kørende hurtigere, og man kan tillade sig noget mere, hvis man gør det regelmæssigt, i stedet for, at man har 3 gange eller 2 gange en time, at man bare kommer hjem, og så er man fuldstændig færdig, udmattet, udkørt, og så spiser man en liter is. Der er rigtig mange, der spørger mig om, hvorfor det er, at de har prøvet alle mulige forskellige slags træning, men de ligner stadigvæk ikke nogen, der træner. Man kan simpelthen ikke se det på deres muskler. Og oftest er det fordi, at vores baller, som vores største motor, de bliver ikke aktiveret, fordi at hos 9 ud af 10 kvinder, så sover ballerne. Det betyder simpelthen, at de aldrig nogensinde bliver aktiveret ordentligt, og det er forlår, det er lænd, der må overtage, hver gang vi laver noget. Og det er fordi, vi sidder meget nede, vi går måske for meget høje hæle eller for meget skinny jeans. Og det er ikke fordi, man skal droppe alt det her, man skal simpelthen bare sørge for, at når man skal til at træne, så bruger man de rigtige øvelser til at tænde for ballerne. Og det er det, som den der 21 dages ballebootcamp hos Move går ud på. Det er at tænde for ballerne og sørge for, at man rent faktisk får brugt musklerne.